Velkommen til. Jo, tak. Nu vil jeg spørge dig om det første spørgsmål. Kender du til vitaminmad? Det gør jeg. Det gør du? Jeg har selv drukket det et par gange. Mange gange måske. Mange gange? Ja, faktisk. Ja. Hvor lærte du, eller hvor kom du til at kende det fra? Jeg tror faktisk, det var 7-Eleven. 7-Eleven? Jeg så det første gang. Eller sådan noget i den dur. Mm. I hvert fald i supermarkedet. Mm. Jeg tror ikke, jeg har set nogle reklamer eller noget. Nej. Ja. Du blev bare drejet. Simpelthen. Ja. Hvad synes du så om udseendet på flasken? Nu har jeg taget 2 med her til dig. Jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig flot. Og det er sådan, der er meget info på og sådan noget, men det giver jo også den der vitamin feeling på en eller anden måde. Det er sådan meget clean og enkelt, og det er ret flot. Men man bliver ikke sådan kastet, man får ikke kastet sådan et eller andet logo i hovedet, eller sådan noget voldsomt noget. Så det synes jeg er ret fedt. Det er sådan diskret, men alligevel så udstråler det sådan et eller andet vitaminværk. Der er et budskab der. Ja. Ja. Og farverne? Farverne også meget fede. Ja, hvad fanden kan man sige om det? Ja, det går meget godt sådan op mod den der grå tekst. Ja. At det er sådan nogle bold farver. Det er sådan nogle primære farver, hvad fanden hedder det nu? Stærke farver. Stærke farver, ja. Ja. Det er nok det, der giver den blikfang i hvert fald. Ja. Ja. Også hvis du, lad os sige, gik ind i et supermarked, at de her var mere i øjefaldende end de andre. Eller du vil vælge dem her for eksempel frem for en cola. Ja, lige med cola, ikke? Hvis man har lyst til cola, så kan man have en cola-agtig. Men om jeg vil vælge dem frem for, det tror jeg nok, jeg vil. Fordi jeg tror faktisk, jeg vil stole mere på det her. Fordi at det er sådan lidt mere, det er sådan lidt mere troværdigt, fordi det er sådan meget fat-agtigt, ikke? End sådan stort cola-logo, og så ved man ikke rigtig, man ved ikke rigtig, hvad der er i. Nej, På præcis. en eller anden måde, ikke? Så. Og ja, det var godt. Og så vil jeg spørge, om du synes, at det inspirerer dig til at købe produkter. Ja. Det gør det. Det gør det, 100%. Emballagen. Is everything. Yes. Godt. Og synes du, den giver et godt indblik i, hvad indholdet er, både smagsmæssigt og hvilke nogle, i forhold til de 2 forskellige typer, der er her, hvilke nogle vitaminer, der er i? Da jeg smagte første gang, så tror jeg var sådan lidt, what is this? Sådan, jeg havde ikke lige forventet, at det ville være sødt, faktisk. Nej. Jeg tror mere, jeg havde forventet, at det ville være sådan en vand, der var sund på en eller anden måde, ikke? Ja. Men jeg kunne virkelig godt lide smagen, fordi den er sådan, den er ikke cola-sød nemlig. Den er sådan, det er lige sådan en undertone af sødhed. Det er ret lækkert. Det er ja. Og at produktet appellerer til dig, fordi at den har noget andet. Ja. At det er sådan, det virker som om, der er en tanke bag og sådan noget. Ja. Ja, det her med vitaminer og sådan nogle ting. Ja. Det kan vi godt lide. Og så, hvad ville være vigtigt for dig, hvis du skulle købe det her produkt, sådan fremadrettet? Det vil nok først være pris. Ja. SU, ikke? SU, ja. Så det er nok prisen. For de er jo lidt dyrere end en cola, ikke? Og så, hvad vil måske mere gøre, at I købte dem? Drikker ikke så meget sodavand og sådan noget. Men det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes det ikke. Nej. Måske det er sådan noget, for eksempel, måske hvordan den ser ud, hvad smag den har. Måske at der var sådan en eller anden, altså noget mere stemning i, ikke? For eksempel at den her ferskensmag. Ja. Og gør det måske lidt mere tydeligt, og gør det sådan lækkert, ferskenagtigt. Ja. Og så citron og kaktus, og så den blå. Ja. Det forvirrer måske en lille smule. Ja. At man er sådan, det er citron og kaktus det her. Måske skulle den have været grøn, eller sådan limegrøn, eller et eller andet. Det kan godt være, at man sådan mere klart, sådan, hvad er det her for en slags drik? Ja. Fordi det er jo vitamin well, som er sådan, det der er mest i øjenfaldene, ikke? Ja.
Mens at smagen, tror jeg faktisk, er det, man kigger ret meget efter. Ja. Sådan, har jeg lyst til citron i dag, så kigger jeg efter noget med citron i. Ikke? Ja. Det kunne nok være det. Ja. Cool. Mm. Og så, hvis du skulle købe et nyt produkt, eller et produkt, der havde fået et nyt udseende, eller en lidt anderledes branding, lidt ligesom Coca-Cola for eksempel har ændret deres flaske udseende, ikke? Mm. Ville du så finde inspiration til at prøve det her produkt sådan fra reklamer, eller sociale medier, eller mouth to mouth? Altså, hvilken udefra kilde ville du blive inspireret fra? Hvis designet blev lavet om? Ja, eller hvis det var et nyt produkt, eller et nyt design. På den måde, hvad vil så gøre, at jeg købte det? Ja. Det vil nok være, hvordan det stod i butikken. Mm. Er det nyt eller et eller andet? Altså, er det sådan brandet i butikken, eller hvad fanden hedder sådan noget? Ja. Står det sådan fremme som noget af det første, og man er sådan, hey, det er nyt, det bliver jeg nødt til at prøve. Ja. Jeg tror ikke, tv-reklamer vil fange mig særlig meget, for jeg ser ikke særlig meget tv. Nej. Og jeg synes bare, det er irriterende. Ja. Plakater kunne egentlig også godt. Hvis man ser det de rigtige steder, selvfølgelig. Ja. Skulle det måske være på nogle relevante caféer, eller sådan et eller andet. Ja. At det ikke bare er på gaden. Det tror jeg faktisk ville gøre, at jeg ville købe den. Ja. Perfekt. Ja.